Jeg føler ikke, at jeg søger efter magten. Jeg kan mægtig godt lide indflydelse. Men jeg føler ikke, at jeg egentlig har søgt magt, men jeg har dog trivedes med den. Det må jeg jo erkende. Og jeg har da været taknemmelig indtil stolt, når jeg er blevet betroet et større ansvar, et nyt ansvar. Hvis du skal definere magtbegrebet, ja, hvordan vil du så gøre det? Og hvad har det betydet for dig og din karriere? Magt er ikke det samme som indflydelse. Indflydelse er vejen til det. Og det kan man jo netop tage fra det politiske marked. Bliver du parlamentsmedlem, folketingsmedlem, som det hedder hos os, så har du ikke magt. Du skal mindst være gruppeformand eller partiformand for at få andel af magt. Som parlamentsmedlem har du indflydelse, medindflydelse. Og jo flittigere og dygtigere og heldigere du er, desto mere indflydelse får du. For at have magt, så skal man altså være chef, leder, det har vi talt om tidligere. Så skal man være minister, eller man skal være direktør, formand, general, præsident. Det vil sige, at du kan gøre ting uden at spørge dig for. Du har fået den udnævnelse eller den ansættelse, at du, eller det, altså, du er valgt til at tage dig af det og det. Og ministeren behøver ikke spørge i sin partigruppe, eller i sit folketingsudvalg, eller i hele Folketinget, om mange af sine dispositioner. Hvem han ansætter, om han vil nedsætte et udvalg, en kommission, en arbejdsgruppe, om han vil skrive sådan eller sådan til en kollega i udlandet, eller disponere sådan og sådan. Nu i offentlige arbejder, ministeriet der, som nu hedder Trafikministeriet, der hører jo for eksempel DSB, og alt hvad der kører og sejler og flyver, og post og tele og alt den slags ting. Der kan ministeren, som er chef for det hele, træffe sine dispositioner uden at sikre sig flertal, fordi han har fået betroet en opgave, en stilling, som udstyrer ham med så meget tillid, at det kan han tillade sig. Medens enhver anden, der ikke har en absolut chefstilling, ikke har magt, men må spørge og sikre sig flertal i sin forening, ved sin generalforsamling, i sin bestyrelse, i sit udvalg, eller hvor det være må. Jeg tror, det er en ret rimelig forskel på magt. Altså, løjtnanten kan i visse situationer gøre med sin militære deling en eller anden disposition, hvor han ikke har en oberst eller en general i nærheden. Så kan han godt disponere, så langt går hans mandat. Men han kan ikke som generalen bestemme, at nu starter vi en offensiv den og den dag, der og derhen. Det skal du mindst være general for at kunne bestemme. Men i din politiske karriere, og ikke mindst som minister, hvordan har du brugt den magt, du har fået tildelt? Det vil jeg godt fortælle dig, men det har også noget med personaleledelse at gøre. Hvis man er chef i en større bedrift, altså jeg regner ikke med den enkelte lille chokoladeforretning, chefen der, men hvis det er en større bedrift i erhvervslivet, produktion eller salg, det er ligegyldigt, eller det er i organisation, det er i bank og forsikring. Jeg har engang lavet en regel og holdt mange foredrag om de tre pligter, som en topchef har. Og det er med vilje sagt i bydemåde. Fordi det er noget, han, hun skal gøre. Og det vigtigste, de skal gøre. Nu kommer de tre ting. Nummer et, definere. Nummer to, kommunikere. Nummer tre, kontrollere. Jeg gentager. Definere, kommunikere, kontrollere.
chefen kan købe sig, chefen i et firma, og det samme gælder en minister, fuldstændig. Han kan købe sig til ekspertise på alle mulige områder. Jeg kan godt være chef for et firma i kolonialbranchen eller i tekstilbranchen, og jeg behøver ikke have den store branchekundskab. Det kan jeg købe mig til. Jeg behøver simpelthen heller ikke have den store økonomikundskab, for det kan jeg købe mig til. Og jeg kan i hvert fald ikke være lige dygtig til både økonomi og branchekundskab. Hvis jeg er specialist i det ene, så skal jeg altså være meget vaks for også at være specialist i det andet. Der gør jeg klogt i at købe mig til denne viden, denne kunden, som er nødvendig for firmaet. Det, jeg ikke kan undlade at tage mig af, det er personaleledelse. Der findes jo store direktører, som aldrig ser deres personale. Og nu er det, hvis man har 60.000 ansatte, så er det også svært at komme rundt, særligt hvis det er i 10 forskellige lande. Forstår mig ret? Men den lokale chef må kende sine ansatte. Hvis en chef kan gøre hver af 100 ansatte bare 2% bedre, end han ville være uden at kende denne chef, så har firmaet jo fået en kæmpe fordel. Så kan du sige, jamen hvis man kan købe sig til en økonomichef eller til en faglig chef, kan man så ikke også købe sig til en personalechef? Nej, selv den dygtigste personalechef får aldrig samme indflydelse på personale som chefen. Det er, at chefen kommer ud til sit personale med budskabet. Det kan gøre personalet bedre hele vejen igennem og øge produktionen, ydelsen, både mængdemæssigt og kvalitetsmæssigt. Men før du går ud med det budskab som chef, så må du have defineret, hvad er vores formål? Hvad er det, vi skal nå? Hvornår? Det er defineringen af målet med denne virksomhed. Dette ministerium, eller dette aktieselskab, eller denne sportsforening. Vi definerer, hvad vi vil nå. Det kan ikke overlade til andre. Det skal chefen være ledende i. Nummer to er kommunikere det ud til sit personale, det har jeg redegjort for. Og også til sine eventuelle kunder. Altså kommunikationen er lige så vigtig som definitionen. For hvad hjælper det, hvis jeg er den eneste, der kender definitionen, og alle dem, det angår, enten fordi de arbejder hos mig, eller eventuelle kunder, de får det ikke at vide. Derfor er kommunikationen næstvigtigste. Alt det andet kan du så overlade til andre, men så kommer det tredje, kontrollere. Du ansætter nogle folk til at tage sig af meget vigtige ting i din organisation. Men en gang imellem må du selv komme til stede og se, om det nu også fungerer, som det skal. Jeg blev engang af en forhenværende chefredaktør på Ekstra Bladet skældt gevaldigt ud for, fordi han havde fået at vide, at det var sket nogle gange, at jeg enten i ministeriets eget kontor, altså departementet, som det hedder, eller for eksempel i DSB's hovedkontorer eller postvæsenet og så videre, så videre, at jeg gik meget på virksomhedsbesøg, og jeg kunne finde på at gå hen ad gangen og gå ind på et tilfældigt værelse og se, hvem der sad der og få en lille snak med dem. Det synes han, at det var altså petitesser, som en minister ikke skulle tage sig af. I firmaerne der og afdelingerne, jeg havde med at gøre, der kunne man nu godt lide det, at jeg kom til stede. Og jeg lærte meget ved de lejligheder, som jeg ikke vidste i forvejen. Og mange ting, mange overraskelser. Derfor er min opskrift på benyttelse af magt, det er definere, kommunikere og kontrollere. Den, der formår det, kan godt sidde med en del magt. Er der forskel på den magt, set med dine øjne, politikerne har i dag kontra for, lad os sige, 20-30 år siden? Jeg mener at kunne sige med stor overbevisning og sikkerhed, at det er der ikke forskel på. Selvom tonen og stemningen er blevet
noget forandret, også på de områder. Altså blandt andet går man endnu mere efter personen, end man gjorde før. For 30-40 år siden var det utænkeligt, at man skrev om en politisk leder af en eller anden art, medlem af Folketinget, borgmester osv., hvis han var blevet set fuld et sted. Det skrev man ikke. Med mindre det havde indflydelse på hans arbejde. Der var engang et folketingsmedlem, som fra to rejser måtte sendes hjem på grund af fuldskab. Altså officielle rejser. Så kom det i avisen. Men man havde længe vidst, at han drak sig fuld en gang imellem, hvor det var i fritiden, ferietiden, uden for arbejdstiden. I dag vil man være mere streng og følge sådan nogle folk og deres gøremål. Vi skal anmelde, hvor de har penge anbragt, for eksempel. Og der er mange ting, man i dag opgiver, og som journalister blander sig i og offentliggør. Der er sket en ændring der. Men at ministerens magt skulle være mindre i dag end før, og dermed hans ansvar mindre, det mener jeg ikke er sket. Hvad synes du om den ændring, der er kommet? Hvad synes du om den ændring, der er kommet? I forhold til, at politikerne er meget mere offentlige i dag, og det er personen, der bliver gået efter. Jeg er ikke udelukkende glad for den. Altså, vi har lige set både i England og i Danmark, at politikers familie og privatliv bliver meget nøje refereret og kommenteret i offentligheden. Det mener jeg ikke er særlig rimeligt. Altså, Jens Otto Krag var gift med den berømte skønne skuespillerinde Helle Virkner. Der var knap noget at komme efter privatliv der. Og man vidste visse ting, men det blev ikke gjort. Nogen vidste visse ting, men det blev ikke gjort til genstand for offentlig omtale. Og jeg mener, at Jens Otto Krag, denne karismatiske og dygtige mand, at han også, ligesom alle andre chefer, ledere, magtfulde personer, skulle bedømmes efter sin indsats på den post, han er valgt og ansat til, og ikke meget andet. Ikke at det skal være en hemmelighed, at man godt kan lide det ene eller den anden ret, eller den ene eller den anden form for damer. Det må da gerne omtales, men det er blevet for meget. Jeg synes, det er blevet for meget. Det politiske produkt i den sidste ende, vil du mene, at det bliver et bedre produkt, hvis alt det andet bliver ikke fortiet, men det ikke er det, der er fokus på, kontra produktet hos den politiker, hvor alt skal frem? Altså, der er flere muligheder for på den anden måde at lave nogle studehandler og gøre nogle ting, så produktet i den sidste ende bliver bedre. Jeg tror ikke, produktet bliver bedre. Netop i dag, hvor vi taler sammen, har jeg hørt i morgenradioavisen, at den britiske premierminister, PT, han har været fremme med et stort interview om et temmelig nyfødt barns død for, så vidt jeg kan huske fra morgenradioavisen, 9 år siden. Og så blev der kommenteret, at det har han ønsket at fortælle om for at virke meget menneskelig. Man går imod et valg om nogle måneder i England, og han har ikke så stor succes i sit politiske program, så han har ønsket at fortælle om det. Jeg har også prøvet at miste et barn. Det var nu ikke et nyfødt barn, det var en datter, der var 37 år, da hun døde,
og efterlod to dejlige piger. Det blev der aldrig lavet et stort nummer ud af i aviserne. Det hører sig ikke til. Det er ikke det, at det ikke må omtales. Men den intense og vedblivende og dybdeborende måde, det behandles på i dag, mener jeg slet ikke kan undgå og i hvert fald forvirre det billede, der skal tegnes af den pågældende persons resultater eller mangel på resultater på det område, hvor han skal være til rådighed for befolkningen eller for de ansatte. En chef for firmaet, dets leverandører, dets kunder, offentligheden, en politiker for dem, han er valgt af. Hvis halvdelen eller en stor procent af omtalen af denne person ikke går på, hvilken lovgivning har han hun gennemført, hvad siger han og hvad gør han i de ting, han gør på mine vegne, på folkets, samfundets vegne, hvis halvdelen af den spalteplads og medietid medgår til private forhold og ting, der ikke har indflydelse på hans daglige resultater og arbejde for samfundet, så mener jeg, at det giver et skævt billede, et ikke gavnligt billede om, hvorvidt vedkommende skal genvælges eller ej. Men hvis det er det, der gør, at vedkommende får flere stemmer kontra en politiker, som ikke er så god til at fortælle om private forhold, ja, der ikke får så mange stemmer. Så er det også urimeligt. Så er det også forkert. Man skal vælges på sine resultater, og ikke på, hvor mange snapse man drikker, eller hvad art musik man kan lide, osv. osv. Der er så mange af disse reality-programmer og lignende, som er blevet moderne, som jeg ikke har spor imod. Det er folk, enhver kan jo se hvad han, og lytte til, hvad enhver vil. Men vi politikere er blevet lovligt vokset til at medvirke i sådan nogle ting. Og det gør da ikke noget, at man er med på noget sjov og noget festivitas, som ikke har at gøre med ens professionelle opgave. Det gør ikke noget. Men med måde. Igen, hvis det bliver alt for meget privatliv i omtalen af personen, så slører det de væsentlige ting, der er afgørende for ved at stemme på ham næste gang igen. Ved at betro ham det samme ansvar og den samme tillid.